dem, som ikke er medlemmer endnu, der har jeg lagt et par brochurer op ved flaskerne omkring vinklubben. Det er sådan, det koster 200 kroner om året at være medlem. Og jeg synes altså, det er godt givet ud. Så sørg for at melde jer på. Og skulle I finde ud af i aften, at I gerne vil være medlem, jamen så får I resten af året gratis. Men så kommer regningen så til januar. Det håber jeg, I kan leve med. Så sørg for at melde jer på. Ellers selve smagningen, jamen den fungerer på den måde her i dag, at vi har fået 2 champagne i glasset her fra velkomsten, og dem vil, jeg tror det var Sabrina, der skulle præsentere dem. Og ellers så vil vine undervejs, de vil blive præsenteret af Peter Løndrup, fra en vine af mit vedkommende, og en af vine fra Anders vedkommende. Og så var det faktisk, at han købte det her, eller de købte for ham. Han ved jo desværre ikke, at de har købt det her champagnehus i Reims, og som de så har kaldt Mouton Rothschild champagne dernede fra. Og det er så de her 2, vi har fået lov til at smage i aften. Det er nogle meget, meget store, flotte champagne, meget eksklusive, meget dyre champagne. Han laver 3 forskellige, og som sagt så får jeg lov til at prøve de 2 af dem i dag. Roséen, som vi startede med, den er lavet på alle 3 champagne-druer. Pinot Noir og Pinot Meunier og Chardonnay-druer. Så der er alle 3 man må bruge i champagne, som sagt. Det er lavet meget gammeldags, det er alt sammen håndkædet dernede fra. Der er ikke noget maskine over selve værket her, og bliver stadigvæk vendt nede i selve kælderne med de her Renoir og Renoirs personer, som går og vender dem nede i kælderen. Så meget gammeldags og meget flot stilet. Meget grov i sin karakter, synes jeg selv, den er meget champagne. Og det er Cornelia Heimann og Reinhard Löwenstein, som startede deres vilkår for 30 år siden. Så den vil ikke servere for os. Vi laver en kammermusingsymfoni. Den første kammermusingsymfoni er røget i vores egen røgeovn, så er en kammermusingsymfoni, og så er der placeret kammermusingen, og så bygger lille basilikumcreme rundt til. Og det I har på bordene er smør, det er økologisk smør, det er olivenolie og hvad der er. Skivestegt og bagt færdig i ovnen. Det er anrettet med trøffelmejende salat og lidt foie til, lidt vakkelæg, og så kommer vi med en trøffelsovs og byder til os. Hvis vi skal tilbage, og hvis det overhovedet er muligt at købe vinen, når det sådan er optimalt, altså 95-97, jamen så koster det hvide øjne, så er det helt urealistisk at lave den smage. Men i aften har vi altså fået ved at købe privat fra Søren Ejstrup, Bjørn de Santi, Brunello 1997. Det er altså lidt af et skud. Så skyd. Tak for det, Søren. Ikke anvisning til Petrus. Det er naboslottet. Det ligger mellem Chateau La Fleur og Chateau Petrus. Og det er et lille slot. Det hører til samme familie, familien Moix, som har 7 Pomerol-slottet. Og det vil altså sige, at det er de samme folk, der laver Petrus og Chateau La Fleur og 4 andre. Og de har også super slotte i Pontsac, og det er Saint-Emilion. Det her det er et lille slot, som de købte i 1950, og som de så langsomt har renoveret og bragt op to date. Og i dag der bliver det lavet på fuldstændig samme kvalitetsniveau som Petrus. Det er en anden jord. Det er en grusjord, hvor Petrus er en lerjord, så det er en helt anden karakter. Det er, som der er nogen, der skriver, det er en mere feminin vin, ligesom La Conscience, som vi fik for et år siden her til Kongekreds.
en mere blød Jeg kan sige, velkommen på vores side af det også. Jeg synes selv, der har været en utrolig spændende smagning, der har været nogle spændende undersmage, og nogle har overrasket mere end andre. Jeg tror, hver især har deres favoritter, efter vi er færdige med det, der har været i dag. Men jeg synes, det har været rigtig spændende. Jeg synes også, at vi skal give en stor tak til Per Dupont og Knap. Hvis vi ikke har haft dem med her i aften, så giver sig selv, så var det her ikke muligt. Men også af flere årsager, fordi at en del af vine, som vi kan se fra smageprogrammet, er leveret fra Knappen af. Og lad os sige, det er til en venskabspris. Med hensyn til maden, synes jeg også, at Knappen fortjener en stor tak. Det har været et rigtig godt supplement til vinene, og været en stor oplevelse i sig selv også. Så skal det ikke blive Knap og det komme med stor hånd. Ja, Christian.